Min fordom om flytningen, det er, at de ryger hash, og de slås, og de snakker perkersprog, og de ser sig som vilde dyr en gang imellem. Nej, jeg har ikke nogen fordomme om flygtninge i Danmark. Jeg synes, de er flinkere. Jeg har ingen fordomme om flygtninge. Jeg har ikke nogen fordomme om flygtningen, fordi at de er ligesom os, og altså, vi er alle sammen mennesker. Jeg har ikke nogen fordomme for flygtninge. Ja, så er det De er sorte, og så ud i byen, og så vasker sig aldrig, og så laver de Jeg har hvidløg. bestemt ikke nogen dårligdom over, at vi er flygtninge. Og de skal have lov at være som os. Jeg har ikke rigtig nogen fordomme om flygtninge. Det skyldes, at jeg selv har haft venner, som har været fra Irak, og de har vist mig, at de er faktisk ligesom os. De er gode mennesker, og ja, ligesom os danskere. Jeg har ingen fordomme om flygtninge i Danmark overhovedet. Om jeg har nogle fordomme omkring flygtninge, det tror jeg ikke, man kan sige, fordi hvis folk virkelig er flygtninge, så er det det, jeg forholder mig til, og så har jeg ingen fordomme. Jeg var på skole på Fyn, og der var sådana skjortor der, de var inte populära.